Hej, jeg hedder Henrik Nordholt, og jeg er grundlægger af Nuva Bæresele-firmaet. Jeg er også tidligere forskningschef i et af de største globale bæresele-firmaer, og så har jeg en Ph.D. Jeg har haft det privilegium at kunne skrive nogle videnskabelige artikler om babybæring, om hvad gør det for dit barn, og hvad gør det for dig som forældre. Og for at gøre en lang historie kort, så er der en ret stærk indvirkning på dit barns sociale udvikling, og også dine chance for at kunne amme med et godt udfald bliver også væsentligt styrket, hvis man bærer sit barn. Og hofteledsudviklingen bliver også styrket af at sidde i den her spread squat position. Så alt det har vi efterhånden relativt godt styr på. Og så tog jeg fat på at skrive en artikel om babybæring og så motorisk udvikling, for det var der aldrig nogen, der havde kigget på før. Der blev jeg altså faktisk lidt overrasket. Det viser sig, at det, som er rigtig god latin for bæreseler, nemlig at det skal gå og støtte op til ørerne, også når de er blevet det 6-8 måneder, det viser sig, at det er fuldstændig i modsætning til, hvad den motoriske forskning siger. Og hvorfor er det det? Jo, det er fordi et normalt spædbarn vil kunne holde hovedet selv, når det er blevet 2, 3, senest 4 måneder gammel. Så der har vi altså faktisk et brug for konstant at støtte hovedet. Og hvad der så sker er, at der sker en gradvis udvikling af et barns evne til at holde mere og mere af sin overkrop. Og det går simpelthen rygvirvel for rygvirvel i nedadgående retning. Og der er forskningen meget klar. Ideelt set bør et bæresele altså gradvist reducere mængden af støtte til dit barns overkrop, således det passer med, hvor er dit barn kommet. Det tvinger dit barn til at bruge sine egne muskler, styrker dem, og også nervebaner bliver øget. Og hvad der også sker her, det er jo altså, at barnet så, når det begynder at blive nysgerrig efter omverdenen, cirka 2-3 måneder, så kan barnet altså selv orientere sig mod omverdenen, dreje i overkrop og nakke, få det hele med. Og det gør, at vi har faktisk overhovedet ikke brug for den fremadvendte stilling, som jo plejer at være løsningen, når barnet begynder at blive mere nysgerrigt. Men her kan barnet altså vende sig om, når det så har fået nok, så kan det selv vende sig tilbage og tage den med ro igen. Hvad vi også ser, det er jo, at vi kan sætte panelet, således at armene er fri, og den største udvikling af dit barns finmotorik, hænderne især, det sker faktisk i løbet af de første 6 måneder. Så hvis man kan give sit barn frihed til, altså at når man er ude at gå, eller man er hjemme, så kan barnet række ud efter genstanden, undersøge dem med hænderne, tage dem i munden, som barnet jo gerne vil. Og hvad vi også kan, vi kan lade barnet hænge her, når vi bevæger os aktivt, og barnet gerne vil stabilisere sig selv, så skal den altså fat i de her 2 sådan æbehåndtag. Man kan også hænge legetøj for de her 2 ringe, og så kan dit barn altså sidde der og lade sig underholde af legetøj. Det er virkelig godt for finmotorik udvikling. Vi har også tænkt lidt omkring, at et stort problem for mange, det er, at de føler sig usikre, når de skal montere barnet i selen. Og der får vi altså noget med, så at sige gratis, gennem de her lynlås, fordi vi kan altså lyne ned og tage barnet ud, og omvendt, når vi skal have barnet ind, har vi altså monteret selen, og kan så placere barnet ind fra oven. Det er altså nok en af de sikreste måder, hvorpå man kan montere sit barn. Det gør også, at det sådan set er muligt, hvis man vil, at arme i bæreselen, fordi så sørger man for at løbe ned fra panelet, og så kan barnet selv trække sig tilbage fra brystet, når det har fået nok. Vi har en yderligere detalje, det er, at vi har valgt at krydse skulderstropperne. Det ved man i babybæringskredse, det er der, hvor man får den bedste vægtfordeling. Og vi har også stabiliseret krydset, så vi undgår, at krydset går højere og højere op i ryggen, og så begynder skulderstropperne altså at presse ind i halsen og give spændingshovedpiner. Det slipper vi fuldstændig for her. Og den feedback, vi får på det, er, at det giver altså en utrolig god bærekomfort med de her stabiliserede og velpolstrede skulderstropper. Materiale, vi har valgt at bruge en økologisk bomuld. Vi er udmærket klar over, at mange sværger til de her såkaldte åndbare syntetiske materialer. Det kan der være en pointe i, men faktisk er det således, at det vi oplever, det er, at hvis man er ude på sin græske ø på ferie osv., og det er varmt, men når barnet er en vis alder, så kan man jo rulle ned for panelet, så er der intet stof overhovedet. Det må sige at være det mest
åndbare stof, der findes, det er intet stof, og i praksis vil barnet også læne sig en lille smule tilbage, så vi er ikke klistret ned af hinanden, og det gør altså god ventilation her, god ventilation her. Så det er i den forstand også den køligste bæresele, man overhovedet kan investere i. Og monteringen af hoftebæltet er også ret elegant. Vi har simpelthen valgt at installere en magnetspænd, så det er også meget fint lille detalje. Jamen, vi håber, du har mod på at prøve Movebæreselen. Vi er ved erfaring, at dit barn vil elske det, og du vil også opleve, at du får en utrolig komfortabel og synes jo også en smuk bæresele.